Jamen udover at arbejde på mit eget musik, så er jeg også i studie med andre. Så jeg vil helt klart anbefale, at man skal gå ind og tjekke en sanger ud, som hedder Tommy. Han har et nummer, der hedder Kom hjem og væk. Det er rigtig, rigtig fedt, synes jeg. Jeg har været i studie med ham og arbejdet med ham. Jeg føler bare, han inspirerer mig til at komme ud af min egen boks på en eller anden måde. Han er virkelig, virkelig dygtig. Udover det er jeg også rigtig meget i studie med en, der hedder Camel. Han har et nummer, der hedder Rally Up. Det er bare fuldt turn up. Men du ved, det er sådan, hvor jeg lige kan stikke af fra mit eget univers. Så det vil jeg helt klart anbefale, man skal gå ind og høre.